I den her video, der kommer jeg nok til at pisse nogle enkelte folk rigtig meget af, hvilket jeg faktisk håber på. Jo flere jeg pisser af, jo bedre, for så betyder det, at jeg rammer rimelig rigtigt. Fordi jeg vil snakke om i den her video, hvorfor du ikke tror, at du kan ændre dig, og hvorfor du ikke tidligere har sådan tænkt på, at du også godt har kunne ændre dig tidligere i dit liv, og hvorfor du stadigvæk sidder fast der, hvor du sidder fast. Kort og rimelig hårdt sagt, så er det fordi, det er din fuldstændig egen skyld. Og hvis du så stadigvæk sidder og ser videoen nu, så stort tillykke. Jeg tror, du kommer til at få noget rigtig godt ud af videoen her. Men nu sidder jeg og siger, at det ene og alene din egen skyld. Hvorfor og hvad skal det så sige? For det første, så er det fordi, du har bildt dig selv nogle ting ind, og du går og fortæller dig selv de fuldstændig forkerte og meget selvdestruktive historier hver eneste dag. Du går simpelthen og fortæller dig selv, at du ikke fortjener det. Du synes ikke, du er god nok. Du synes, du er for dum. Du synes, du er for grim. Du synes, du er for lav, for høj, for fed, for tynd, for klodset. Hvad det nu kan være, så går du hver evig eneste dag og holder dig fast i den livssituation, du sidder i, ved simpelthen at trække dig selv ned igen og igen og igen. Og det kan også være, at du tænker, jamen jeg er ikke den type, som den her slags sker for, at jeg lige pludselig kan få succes, når jeg ikke tidligere har haft succes i livet. Eller at du netop ikke fortjener succes, fordi du faktisk er den type, du er, eller fordi du er, som du er. Eller også, at kvinder de ikke vil have dig, fordi du er den type, du er. Men man kan altid ændre sig. Så hvis du har gået og været noget, som du måske ikke selv er så glad for, og hvis du har gået og været noget, som kvinder måske ikke finder vildt attraktivt, kunne det så ikke være en god idé at kigge på, skal jeg måske lige justere hister her? Jeg siger ikke, du skal ud og ændre dig fuldstændig, men nogle ting skal der måske ændres på. En anden ting, jeg ofte ser, det er, at man holder sig selv fast i fortiden. Man siger simpelthen, fordi det tidligere har været sådan, så bliver det også sådan fremover. Jeg har aldrig nogensinde været god til at snakke med kvinder, derfor så bliver jeg nok heller god til at snakke med kvinder. Jeg har aldrig nogensinde været den type, som kvinder fandt attraktiv, så bliver det nok heller ikke i fremtiden. Jeg har aldrig nogensinde været god til den her arbejdsopgave på mit arbejde, så det bliver jeg nok heller ikke rigtigt. Jeg har heller aldrig rigtig været typen af træner, så hvorfor skulle jeg egentlig overhovedet begynde på det? Det er nok for sent for mig alligevel. Jeg har egentlig altid været ret doven, så det kan man nok heller ikke ændre på. Sådan er det nok bare altid. Eller nogle endnu dybere, som min barndom var rigtig, rigtig dårlig, eller mine forældre de var ikke særlig gode forældre, de elskede mig ikke, eller hvad det nu kan være, jeg blev mobbet, så derfor så får jeg heller ikke et særligt godt liv. Fremover, det kan også være, at man tænker, at jeg bliver ikke en særlig god forælder osv. Alt det her, det er nogle af de historier, de meget selvdestruktive historier, som du måske går og fortæller dig selv hver eneste dag. Og husk nu på det her med, hvis du fortæller dig selv de her ting hver eneste dag, hvis du gør det i 10 år, så tror du vitterligt på det. Også hvis du bare gør det i et år, så begynder du virkelig at tro på, jamen det er sådan, jeg er. Det er sådan, det altid har været, og sådan vil det altid være fremover. Men en af de aller værste ting, du kan gøre, det er at tage offerrollen på og sige, det er fordi, jeg er speciel eller jeg er unik. Og det er, sorry to say, chancen for, at du er speciel og unik i det her tilfælde, er ikke særlig stor. Der er ikke nogen af os, der er fucking specielle. Undskyld, jeg siger det. Jeg er ikke fucking speciel. Mine kammerater er ikke fucking speciel. Mine forældre eller min kæreste er ikke fucking speciel. Vi har unikke personligheder, mening og holdninger, det er rigtigt nok. Men din situation er højst sandsynligt ikke særlig unik. Men hvis du er en af dem, der netop har siddet og tænkt, at jeg er så unik, og det er synd for mig det hele, og verden vil mig ikke intet godt og så videre, så er jeg ked af at sige det, men så får du et meget langt og et meget, meget hårdt liv, fordi den indstilling er ikke særlig god. Den indstilling, den eneste, den gør, det er, at den selvforstærker, og det siger til dig, at jeg har det her at sidde fast i. Det er det, du klynger dig til, men jeg kan nok ikke rigtig komme videre. Der er mange, som klynger sig til deres omstændighed og siger, fordi jeg har været ude for det, eller fordi jeg har det her med mig selv, det her issue, så er jeg også speciel. Jeg ved godt, det kan være, at du har været ude for et traume, hvis det der. Det er frygteligt. Det, du bare skal passe på her, det er, at du ikke selv forstærker det og bruger det som din identitet, fordi så er din hjerne begyndt at tænke, okay, hvis jeg nu fikser det her problem og faktisk kommer videre, så er jeg ikke mig selv mere, fordi så har jeg ikke det her issue mere at klynke over og holde mig til og bygge min identitet på. Og derfor så tror jeg faktisk bare, at jeg bliver siddende her. Alt det her, det har også rigtig meget at gøre med at komme ud af sin komfortzone, ture og træde ud i den der frygtzone, som er zonen efter komfortzonen. Derefter så kommer vækstzonen. Det kan du se mere om i den video heroppe. Enormt, enormt vigtigt, hvis du gerne vil rykke dig på et punkt i livet. En anden god grund til, at du måske sidder der i livet, hvor du gør det, fordi du har prøvet tidligere. Du tænkte faktisk, okay, nu prøver jeg ud lige. Og så gik det måske ikke, som du havde håbet eller forventet. Du gik ind til det med optimisme. Du tænkte, det her det kan jeg godt. Jeg kan godt køre den her ændring. Jeg vil gerne gøre noget aktivt. Og så fandt du ud af, hvad det egentlig krævede. At det var meget hårdere og meget sværere, end vi havde troet. Og så gav du op. Og så ligger du her og looper det her. Så finder du på et eller andet nyt, du gerne kunne tænke dig at prøve. F.eks. den 1. januar. Og så er det også hårdt. Og så bliver du bare ved og ved og ved med at køre i. Ja, det ser spændende ud. Det tror jeg, jeg skal gerne prøve. Og det er egentlig også hårdt. Nej, jeg giver op. Og så kører du op igen, forfra, igen og igen og igen. Det eneste, det gør,
Det er bare, at det giver dig flere sten i rygsækken. Det giver dig bare et godt lager af fiaskoer at trække på. Hvis du har en fortid fyldt med fiaskoer, så er det meget sværere at trække sig selv ud af den og komme videre. Og specielt her, så er det vigtigt, at man ikke lader sig afhænge af motivation, fordi når du føler dig motiveret, så skal du nok få gjort nogle ting, i hvert fald i en dag eller to. Men når motivationen forsvinder, og det gør den, fordi det er en følelse, så skal din selvdisciplin tage over. Din disciplin, der simpelthen skal sørge for, at du kører igennem, selvom det er hårdt, selvom det ikke er særlig sjovt. Tjek den her video omkring, hvordan du kan opbygge en rigtig god selvdisciplin, i stedet for at lade dig afhænge af motivation. I sammenhæng med det, så kan det også være, at du har arbejdet med den ene hånd, måske endda begge bundet til ryggen og en spænd bundet omkring den ene fod. Hvis du arbejder ud fra det forkerte system, ud fra det forkerte mindset med de forkerte målsætninger, hvis du overhovedet har lavet målsætninger. Hvis du ikke har planlagt ordentligt, hvis ikke du har en til at støtte dig og hjælpe dig, eller flere for den sags skyld, så kan det være rigtig, rigtig svært for dig at kunne komme igennem den ændring, du nu gerne vil lave, om det er livsstil, om det er at blive bedre til at snakke med kvinder, blive mere glad for dig selv og få en bedre selvtillid og bedre selvværd, så kan det være enormt svært at komme ud over stepperne, hvis ikke du ved, hvad du egentlig skal gøre. For det er det, jeg ser rigtig ofte, det er, at mange de tænker, jeg vil gerne ændre mig. Men hvordan gør man det? Og så kan man sidde og søge lidt på YouTube, som du måske også har gjort, siden du er endt her på den her video, eller læse nogle bøger osv. Hvis ikke du går ud og tager action og begynder at opbygge et system, som du kan arbejde på og ud fra, og implementere selvdisciplin, så er chancerne for, at du sidder i fuldstændig situation et år fra nu, meget bekymrende store. Og lige en lille detalje, du skal også passe på med at sige til dig selv, jeg venter lige lidt. Jeg venter lige til det perfekte øjeblik, til det perfekte tidspunkt kommer i mit liv, fordi så tror jeg, jeg føler mig klar. Jeg skal lige være færdig med det her projekt, eller det her skoleopgave, eller jeg skal lige ud på den anden side af marts her. Newsflash. Der kommer aldrig nogensinde det perfekte tidspunkt i livet, fordi når du er færdig om en måned med det her arbejdsprojekt, løsh, så kommer chefen med et nyt arbejdsprojekt til dig. Når du er færdig med dine eksamensopgaver, så kommer der bare noget nyt, du skal lave. Der er aldrig nogensinde det her perfekte tidspunkt i livet, hvor du tænker, hold da op, jeg har bare masser af tid. Jeg er egentlig også sindssygt motiveret, og jeg har virkelig, virkelig også lyst til bare at give den gas, og jamen, jeg har ikke andet end tid og energi til det. Jeg er klar. Det kommer stort set aldrig nogensinde til at ske for dig i dit liv. Men et meget vigtigt punkt i den her video, det er, på et eller andet tidspunkt i dit liv, så bliver du nødt til at tage springet. Du bliver nødt til at sige, nu gør jeg det fandme. Og så gør det. I stedet for det der, og så prøver vi lige, og så ser vi lige, hvad der sker. For det kommer du ingen vegne med. Det er måske der, hvor du allerede sidder, du har prøvet en masse gange, og du siger, vi prøver lige igen. Det virkede heller ikke. Øv, ny sten i rygsækken. Du bliver nødt til at tage det her hop. Nogle gange stole blind på, at du nok skal klare det, at du nok skal kunne trække dig igennem. Og så arbejde ud for det system. Fordi som jeg sagde, ellers så sidder du bare her igen om et år. Fordi jeg kan også spørge sådan her. Hvis du kigger på de seneste 3 år i dit liv, hvordan er det gået med din selvudvikling? Hvordan går det med det der forbedrede selvværd, du gerne vil have? Hvordan går det med de bedre og nye vaner? Hvordan går det med den her livsstil, du gerne vil have? Og den med at finde en kæreste, hvis det er det, du sidder herfra. Hvordan går det med det? Hvordan er det gået med det inden for de sidste 3 år? Eller for den sags skyld inden for det sidste år? Hvordan er det gået med det? Har du gået og sagt til dig selv, jeg gør det om en måned eller to, og så er der ikke sket noget? Eller så prøver du 1 eller 2 gange, og så gik det heller ikke? Det handler om at blive ved og arbejde ud for det der system. Jeg håber faktisk indtil videre, at jeg kunne pisse en enkelt eller 2 af derude, fordi så betyder det bare, at det her det faktisk virker. Nogle gange så er det sådan et wake-up call, men de skal have en ordentlig rusketur for lige at sige, gud ja, det gjorde lidt ondt at få den der lussing der, for at vide, det er din egen skyld. Men nu må jeg nok også ellers se og lægge det arbejde, der egentlig skal til. Og hvorfor er det så egentlig? Det er fordi, du ikke gør det, der skal til. Som jeg sagde, du arbejder ikke ud for det, der skal til. Og fordi du ikke tør at tage den der chance og virkelig bare at kunne tage springet. Og så selvfølgelig også, hvis du bliver distraheret af alle mulige fuldstændig åndssvage og ligegyldige ting eller mennesker i dit liv, der simpelthen lader dig distrahere fra det mål, du egentlig har. Det tager alt dit fokus, det tager en masse energi, og det holder dig fra at opnå det, du virkelig gerne vil, og det, der nok er allermest vigtigt for dig. Sjov nok er det mange, der mener, det er uretfærdigt, at det tager både sindssygt meget arbejdsindsats, tid og energi at lave sådan en ændring her i livet. Men det gør det bare. Det er sådan, det hænger sammen. Og uden det rigtige mindset og det rigtige system, den rigtige arbejdsmoral, det rigtige disciplin og jamen, de rigtige omgivelser, så kommer du ikke derhen, hvor du gerne vil. Sorry to say. Men hvis du sidder lige nu og virkelig tænker, du har jo i princippet ret, Christian, så vil jeg anbefale dig, kig på mit mentorforløb. Du har måske kigget på det mange gange før. Det kan være, det er det, du sidder og har nuller lidt over og ikke rigtig tør at tage springet til. Men prøv nu at tage den der chance én gang i dit liv. Gør noget godt for dig selv. Der står et link hernede i videobeskrivelsen, der kan du læse mere om mit mentorforløb. Jeg håber virkelig, at den her video den var stikkende nok til dig, at du virkelig nu kan få fingeren ud og begynde at gøre det, som du egentlig godt ved, der er rigtig, rigtig godt for dig selv. Jeg håber i hvert fald det bedste for dig. Tusind tak, fordi du så med her på videoen, og hvis du synes, den var stikkende nok, tilpas stikkende, og den gik godt ind, husk at smide en af dem her
Vi ses i næste video.